Janus søger en sød pige, der også værdsætter en god gang samvær. Janus lægger mad og sex, så det sprøjter. Og med det mener jeg selvfølgelig du. Jeg er en sød pige på 54. Jeg er stille og rolig, men jeg gider ikke noget camhalløj, hvor jeg skal sidde og onanere. Så drop og spørg om det. Jeg gider ikke hvem som helst, så vær seriøs. Du kan godt gemme pikbillederne til nogen, der gider det. Jeg forventer, at du skriver lidt mere end, hej, skal vi skrive et brev? Og standardbreve er så nemme at gennemskue og bliver ikke besvaret. Og skrive et personligt brev, alt andet er spild af tid. Hjerte. Jeg har en kronisk sygdom, som gør, at jeg går ud om aftenen. Men jeg er aktiv hele dagen. Jeg spiller golf, fisker, plukker svampe. Det vil altså kantareller, Karl Johans svampe, spids nøgenhat og... præstens penis. Stjernetegn Krebsen. Under indflydelse af månen. Krebsen tænker sig ikke frem til sine meninger. Den føler sig frem til dem. Og dens holdninger har dybe rødder. Den forvirres ikke af logiske argumentationer, for den henter sine meninger og sine holdninger et andet sted i bevidstheden. Krebsen i et forhold. De er meget følsomme, men har en tendens til at gemme sig bag en kølig facade. 2. De er ægte romantikere, og deres kærlighed stikker dybt. 3. Når det kommer til kærligheden, vil Krebsen aldrig blive tilfreds, og vil altid have mere, end den kan få. 4. De er meget givne i deres forhold, hvilket bliver udnyttet af opportunister. 5. Selvom at de ikke er så gode til at vise deres kærlighed, gør de sig store anstrengelser i forsøget. 6. Krebsen er yderst sensitiv af natur, og selv de mindste negative vibrationer kan få den til at blive hyldt helt ud af det. Små ord og gerninger tages ud af sammenhæng og overtager fokus. Så hvis du ligesom jeg bare søger noget sex, så skriv, haha, griner. Stjernetegn. Undskyld. Stjernetegn Krebsen. Stop! Stjernetegn Krebsen. Under en... Fuck nu af! Gå ud! Den her gang var det ikke din skyld. Det var ikke Jeg kan fornemme dig. Stjernetegn Krebsen. Okay, den her gang. Okay. Det var min Okay, så går du ud nu. Jeg går. Gå ud. Ja. Den forvirres ikke af logiske argumentationer. For fuck mig i røven.